Yummy, yummy. Forleden dag, da jeg sad på en sløv bar og røvkede mig, så kom der pludselig sådan en gammel ræv ind og satte sig på barstolen lige ved siden af mig. Kan nok være, jeg kloede lidt. Da der så var gået et stykke tid, så åbnede hun sin håndtaske og tog en krøllet pakke Cecil op og lænede sig over imod mig og sagde til mig: "Giver du noget ild, makker?" Svund ikke, sagde jeg, og knaldede min sipper lige op i låget på hende. Så kom vi sådan i snak, det ved nok. Og da vi havde udvekslet cirka 2 minutters almindeligheder, så sagde jeg til hende: "Bor du her i nærheden?" "Det kan da godt være," sagde hun. "Hvad, skulle vi så ikke dabbe hjem til dig?" "Det kan da godt være," sagde hun. Som sagt, så gjort. Jeg tænkte, det går som smurt. Men så nemt skulle det altså ikke gå, for da vi lå og hyggede os i hendes knirkende tiktræsseng, så sagde hun til mig: "Det kan godt være, jeg ligner en gammel heks, men jeg er kun til sikker sex." Så var det også, jeg tænkte: "Au, mand, sikke noget lort." Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Og hvad kan man så lære af det? Jo,